Billeder i boksen. Alteret. Det her kæmpe store alterbord af granit, det kommer fra Røding Kirke i Nordjylland, og det er omkring 900 år gammelt. Hernede i det her udhuggede hul i alterbordet, der har der været nedsænket en lille blyæske med rester af knogler fra nogle helgener, altså hellige personer. Det gjorde det til et særligt sted, det her alterbord. Måske har du en ting eller et sted, som betyder noget særligt for dig.